mand på en lederpost og den støtte, du var bagved. Jeg fik den ros, du synes, jeg skulle have, men jeg fik også de skideballer, jeg havde fortjent. Og det synes jeg, du gjorde eminent godt. Senere har jeg så været kollega med dig. Du valgte at træde tilbage fra lederposten. Men også som kollega har du lært mig meget godt. Jeg skal indskrænke mig til kun én eneste ting, hvis ikke I andre ved det. Så er det Eriks valgsprog, at efter en god middag med vin og hvad dertil hører, så er der sgu ikke noget bedre end en god bajer og bøvs på. Den livsvisdom har jeg også gjort til min, Erik. Jeg tror, det kommer med alderen. Så generelt set, Erik, tak for, hvad du har lært mig. Tak for et godt venskab, og jeg ønsker dig et godt otium. Ja, og netop i det her øjeblik, så har jeg hørt i min høresnegl, at der er kommet en ildbud fra Sydspanien. Ildbudet kommer nu. Og Frans vil komme op og læse, hvad ildbudet har bragt. Det er Santa Maria i Spanien. Sur, står der på afsenderen. Bedes oplæst ved Eriks reception den 23.11.1990. Det er slet ikke lukket op endnu, så jeg lukker det op. Jeg tillader mig at læse. Kære Erik, hvis vi havde været til stede i dag, ville vi have benyttet lejligheden til at takke dig for mange års godt samarbejde, mens vi var ansat i Ishøj. Desuden ville vi have takket dig og Inge for varmt venskab gennem alle årene, et venskab vi håber fortsætter mange år endnu. I dette øjeblik hæver vi glasset i vores lille spanske landsby og sender de bedste ønsker til dig og Inge, med håb om, at I begge vil nyde den nye tilværelse. Nete og Børge. Og efter den her varme hilsen fra Spanien, så har Tage Nielsen fra Niels Larsen i Svejbæk indtalt sig på listen. Værsgod.
som mangeårig leverandør til Ishøj Kommune og Ishøj Skole har det været mig, eller er det mig en glæde at være med her i dag. Tak for indbydelsen. Jeg har altid glædet mig til, når jeg skulle til møde hos Erik Ramløse. Han er en af de skoleinspektører, som er hyggelig og rar at være sammen med, og også en af dem, som man altid kunne få et godt svar på et spørgsmål, for det har vi leverandører også en gang imellem brug for. Tak for din måde at være på. Tak for mange dejlige stunder, og held og lykke fremover i dit otium. Ja, nu er der ikke sådan flere, der har indtalt sig, men så sneg Michael sig lige op til mig og spurgte, om jeg godt ville sige, at han også gerne ville sige noget. Michael Ramløse, værsgo. Jeg har ikke forberedt nogen tale til det her. Jeg sidder og hørt på alle de ting, som er blevet sagt og kan selvfølgelig tilslutte mig alle ting. Det som jeg ville gøre nu var at fortælle en lille historie i virkeligheden om min far, fordi alle de ting, som er blevet nævnt fra kolleger, fra borgmesteren, fra folk, der kender min far i arbejdssammenhæng, synes jeg har manglet én ting midt i det rigtige omkring hans rige liv og rigt facetterede person. En ting, som udover det, jeg i øvrigt har lært og taget med mig hjemmefra, som jeg kan genkende, at det må jeg have fået derfra, men som ingen har været inde på, hans fuldstændige mangel på anerkendelse af et begreb, der hedder sygdom. Jeg tror nok, at han anerkender det hos andre mennesker, men ikke hos sig selv, og ja, det kan jeg genkende. Så, og derfor, i kombination med, at jeg nu her er gået lidt rundt og truffet gamle venner fra, da jeg spillede fodbold og her i Ishøj, havde jeg lyst til at slutte af med så og, i denne her seance og fortælle en lille historie, der handler om sygdom og en enkelt gang, tror jeg, hvor min far glemte anerkendelsen af andres sygdom. Og den handler om, at da jeg var 15-16 år og spillede fodbold og også gik i ungdomsklub og så skete der den aften i ungdomsklubben, det var en onsdag aften, tror jeg, eller torsdag aften, at da vi skulle rydde op, tabte et billardbord ned over min ene fod. Med det resultat, ned over stortåen, med det resultat, at den nærmest brækkede, eller gjorde noget andet. I hvert fald kunne jeg dårligt gå, og fik så humpet mig hjem. Men jeg skulle ikke lade mig mærke med noget, fordi jeg skulle ud og spille fodbold om lørdagen. Så derfor skulle jeg ikke sige noget om, at det var galt. Det gjorde forfærdeligt ondt, men jeg lod mig ikke mærke med noget, og gik i seng, og så videre. Så skulle jeg op om natten, ud på toilettet, og så får jeg trådt på den der fod, og det gør så ondt, så jeg besvimer og falder ude på badeværelset og slår hovedet i gulvet og ind i WC-kum og kommer så til mig selv og får kravlet ind i seng og så videre. Og jeg skal stadigvæk ikke lade mig mærke med noget, fordi jeg skal ud og spille fodbold om lørdagen. Næste morgen, da vi skal i skole, og vi skal op, og jeg ligger der og lider frygteligt, så åbner min far døren ind til mit værelse, ganske søvndrukken,
i ansigtet selvfølgelig, og med en temmelig brysk tone halvråber han sig ind over mit smertensleje der. Sig mig en gang, er det dig, der har væltet lokummet? Ja, det var sådan set bare den historie. Og så vil Erik Ramløse gerne have lov til at sige noget her til slut. Men det kunne jo godt være, at der var nogen, der sad og brændte inde med et eller andet. Så må I jo endelig komme op og sige det, sådan så I kan få det ud, inden I går. Ja, jeg føler mig ligesom den gamle vinterbylæger over i Ringkøbing Amt. Han har været ubrugelig i mange, mange, mange år. Og endelig fik man ham til at gå af. Nu ved jeg ikke, om alle er klar, hvad en vinterbylæger var. Det var en, der var på cykel og kun underviste om vinteren ude i de små landsbyer. Så holder sognerådet derude en vældig fin reception for ham og roser ham til skyerne. Og så slutter han med at gå op og sige, hvis jeg virkelig været så god, så bliver jeg jo endnu en år endnu. Men I kan være rolige. Ja, jeg vil da først og fremmest sige tak for de mange smukke ord, der er lyttet i dag, og jeg er både overvældet og rørt over det. Se, nu er jeg en gammel rotte i fag, så jeg ved godt, at man ved en lejlighed som denne her, der fokuserer man jo på alle de positive ting, og springer let og elegant hen over de negative. Men trods alt, tak til alle dem, der har glædet mig her, både i ord og på anden vis. Der er i alle mine år som lærer to fag, der i særlig grad har haft min store kærlighed. Det er dansk, specielt litteratur og historie. Og mens jeg sad og lyttede til de mange smukke og rosende ord, var der en imellem en lille mand med en pegepind, der viste sig for mit indre øje. Han prøvede at huske mig på en gammel kendt sandhed, som jeg som lærer mange gange har belært mine elever om, nemlig den skævhed, der er i historiebøgerne, med hensyn til, hvem der får æren for tidens begivenheder. For det var jo ikke Hannibal, der helt alene og under store vanskeligheder drog alperne. Han havde også nogle elefanter med. Og det var heller ikke farao, der helt alene byggede Egyptens pyramider. Han havde vel et par tusind slaver til det grove arbejde, og heller ikke Napoleon, der helt alene ødelagde store dele af Europa. Selvom man i den forherligelse, der er, godt kunne få indtryk af, at det var dem. Men så vil jeg da bryde sammen for alt folket og sige, det er heller ikke mig, der helt alene skal have æren for Ishøj Skole. Jeg påtager mig gerne det fulde ansvar for skolens identitet i dag. Men jeg erkender også, at uden hjælp fra både folket og øvrighederne var det ikke lykkedes. I hvert fald ikke så godt, som det åbenbart er den almindelige opfattelse. Når jeg siger folket, så tænker jeg her først og fremmest på de lærere, der både nu og tidligere har befolket skolen og lagt et virkelig engageret og frugtbart arbejde i den. Uden deres indsats, så havde den ikke været den skole, den er i dag. Jeg tænker på det øvrige personale på skolen, rengøringspersonale, skolebetjente, sekretærer, konsulenter, sundhedsplejersker, tandklinikfolk osv. Alt fra PPR også. De er med til at vise skolens ansigt og give den dens ry. Vi har altid haft en vågen og interesseret forældrekreds, der sluttede op om skolen både i hverdag og fest. Og vi har, så længe begrebet eksisteret, haft skolenævn, nu skolebestyrelse, som interesseret og velvilligt har lyttet til vores ønsker og planer
og også i vid udstrækning bakket dem op. Og endelig har vi haft en utrolig goodwill hos de bevilgende myndigheder, der har gjort det muligt for os, så langt hen ad vejen, at gennemføre de ting, der ligger os på scene. Jeg er glad og taknemmelig over, at jeg får lov til at stå som den, der har samlet trådene, formidlet kommunikationen både opad og nedad i systemet, og jeg vil sige, at skolens anerkendte plads i systemet kan jeg takke alle dem, jeg har nævnt her for. Jeg har haft 40 utrolig gode og spændende år her på Ishøj Skole. Lige fra jeg kommer som ung lærer til en skole med 5 lærere, eller som det dengang hed, 3 lærere og 2 lærerinder, over perioder som førstelærer, skoleinspektør, ledende skoleinspektør og igen skoleinspektør, og op til i dag, hvor jeg så skal sige farvel. Udover de personer, jeg nævnte før, som medvirkende til skolens hverdag, så er det naturligvis endnu en gruppe, som både har været med til at skabe skolen, og som noget mere end noget andet på skolen har givet den og mig indhold. Og det er den glæde, man har ved at være sammen med de mange børn, der igennem 40 år er smuttet igennem fingrene på en. Hvor mange det er, det ved jeg ikke, men jeg regner med at kunne få tid til at tælle op. Ja, mange af de små 6-7-årige, ja nu helt ned til 5-årige, står forventningsfulde over på kontoret og ved indskriften visket generet deres navn, fået deres velkomstblyant, deres bog, for så nogle måneder senere at dukke op med ny skoletaske, fyldt med spænding om alt den lærdom, de skal nu have. Og så en halv snes år senere forlade skolen med større eller mindre ballast, alt efter hvad arbejde man har lagt i den. Det er faktisk et privilegium at få lov til at være sådan et sted. Denne omtalte gruppe, eleverne og de øvrige beboere på skolen, samt den helt specielle kærlighed til netop denne skole, var årsagen til, at jeg i 1973 valgte at gå tilbage i hierarkiet fra ledende skoleinspektør og til kun at være skoleinspektør. Og lad mig sige det helt klart, det er en beslutning, jeg ikke en eneste dag har fortrudt. Jeg ved dengang som nu, at det var her min opgave lå. Godt nok havde det været spændende år og spændende opgaver med hele opbygningen af skolevæsenet. Bygningen af nye skoler og meget andet. Men trods alle udfordringer, så følte jeg alligevel, at det blev alt for meget skrivebordsarbejde og alt for lille samhørighed med skolens hverdag. Alt for mig en teori. Og derfor følte jeg faktisk også, at jeg var kommet hjem, da jeg først havde truffet min beslutning. Og jeg havde også heldigvis den glæde, at mine kolleger her på skolen ytrede deres tilfredshed med, at jeg igen var tilbage i folden. Jeg synes, vi har et godt, tillidsfuldt samarbejde på skolen, og det vil jeg selvfølgelig sige alle skolens ansatte tak for. Jeg ved, at jeg får lejlighed til senere i dag at uddybe det lidt mere over for mine kolleger. Jeg vil lige knytte et par enkle bemærkninger til det almene arbejde og samarbejde på kryds og tværs og op og ned i systemet. Som skoleleder har man jo uundgåeligt en meget stor berøringsflade, både inden for og uden for sin egen skole. Inden for skolens rammer er der eleverne, forældrene, lærerne, øvrige ansatte, men der er også en del personer, der ikke kun hører til på en enkelt skole, men arbejder snart her og snart der. Det er for eksempel sundhedsplejersker, skoletandklinikfolkene, psykologer, konsulenter og mange flere, og dem vil jeg også takke mange gange for et godt samarbejde. En skole er dels en selvstændig enhed, men den er også en del af den større sammenhæng. Ishøj Kommunes skolevæsen er efterhånden ikke helt lille. Det omfatter 5, jeg må godt kalde det almindelige kommunale skoler,
en heldagsskole og en ungdomsskole. Og dertil kommer så alle de videregående uddannelsescentre, som vi har fået i kommunen. For de almindelige folkeskolers vedkommende har vi selvfølgelig en forbindelsestråd til alle de forskellige, men det tykke reb, det forbinder nok de fem folkeskoler og heldagsskolen og ungdomsskolen. Og det er der også mine kolleger her, skoleinspektør og viceinspektør, de steder, jeg gerne vil rette et par ord til. Og så vil jeg, selv om det er naturen, lægger mig utrolig fjernt, prale en lille smule. Det kan ikke blive ret meget til det, jeg har hørt i dag. Det er jo nemlig sådan, at jeg selv på en vis måde, som også Ralf Nolling nævnede, har været lærermester for nogle af dem. Den ene hører vi om, han sidder og hygger sig i Spaniens sol. Og den anden har vi siddende ved bordet dernede, Leif Andersen, som kom som ung lærer for 25 år siden og blev visere nede hos Børge nede på Vibeholmskolen, for senere at blive skoleinspektør over på Gildbrugsskolen. Viceinspektører har jeg også været med til at uddanne. Først Børge, så Frans, men jeg ikke prale af Inger Jessen, som også er til stede der. Hun blev viser nede hos Børge Teilbrander. Så der er mange virkelig vigtige personer, der er gået igennem Ishøjskolen. Men jeg må så erkende, at det ikke er kun her, vi kan uddanne ledere. Der sidder nu på de øvrige skoler en hel række af dygtige skoleledere og souschefer, som har fået deres grunduddannelser andre steder. Ja, sågar i andre kommuner. Og selv om det siges, at enhver so synes bedst om sine egne grise, så må jeg da indrømme, at jeg har haft et fortræffeligt samarbejde. Også med de udefrakommende. Selv tak. Vi mødes jævnligt til vores møder, og jeg har personligt følt det meget berigende at drøfte tidens og skolens problemer med jer. Alvorlige såvel som mere mundre. Og jeg synes, vi har suppleret hinanden godt, selvom bølgerne indimellem også er gået noget højt, når vi ikke var helt enige. Det samme gælder skoleforvaltningen, både dig, Kai, og dine dygtige medarbejdere, der aldrig er bange for at give os en hjælpende hånd ude på skolerne, hvis, ej, jeg skal måske snart sige, når der er behov for det. Og så lad mig til sidst sige til dem, jeg måtte have trådt over tæerne eller behandlet uretfærdigt. Måske har mine evner engang imellem svigtet, men viljen til at gøre det bedste og det rigtigste, den har i hvert fald været til stede. Rosen har jeg jo allerede fået, så tak for den. Og til allersidst vil jeg så sige, jeg kan naturligvis ikke i dag ophøre med at interessere mig for Ishøjskole. Og jeg har også tænkt mig fremover at gøre mig mange ærende herop og hilse på. Jeg har jo for øvrigt en kone, der stadig har sit gode arbejde heroppe, så jeg skal nok finde en anledning. Men ansvaret for skolen, det slipper jeg nu og lægger det trygt i hænderne på Karin Ekstrøm, som fra på mandag vil være at finde i min stol. Jeg ønsker hende mange gode år i den stol, ligesom jeg ønsker hende og alle skolens ansatte, dens elever, et godt fremtidigt samarbejde til gavn for den selv og for Ishøjskole. Nu er der udråbt flere hurraer for mig, og jeg synes, vi også skal udbringe et leve for Ishøjskole og dens fremtid. Med en hjertelig og velment tak til alle, der har medvirket til at gøre denne dag festlig og uforglemmelig for mig. Lige fra byrådet og ned til den yngste elev, som var i formiddags. Fra kolleger og fra venner i dagligdagen, og til dem, der er kommet udefra. Så vil jeg slutte med disse ord. Ishøjskole og dens brugere længe leve. Den længe leve. Hurra! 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 Tak alle sammen.
Nu skal jeg sige som Ulrik Kold, hvis I bliver ved, så giver jeg et norm mere. Ja, nu er den officielle del slut. Skulle der sidde nogen af jer, eller stå nogen af jer, som gerne vil op og sige noget, så må I endelig komme op og sige til nu. Men ellers så vil vi jo sige tak, fordi I mødte op, og vi håber, I alle sammen har fået hils på Erik. Han har jo været så omsværmet i dag. Vi håber også, at I inden I går husker at skrive gæstebogen. Den ligger op ved udgangen derop. Og ellers tak for i dag.
Thank you.
Peter, lige stoppe lukken.